Hjertelig velkommen til den her video her på YouTube. Du ser på kanalen Kendesdigte. Lige nu er det den 4. marts 2022. Det er længe siden, at jeg sidst har uploadet en video til min YouTube-kanal. Men jeg kan informere om, at jeg fortsat skriver digte og læser også fortsat digte. Og inden på det seneste, der er sket sådan nogle små ting. Det mest særlige, det er nok, at med hensyn til poesien, at jeg selvfølgelig skriver videre. Og så har jeg haft her for lidt over en uge siden en fantastisk god samtale på telefon med den store digter Henrik S. Holck. Og vi snakkede næsten en halvanden time sammen, og det er altid fantastisk at snakke med ham, synes jeg. Jeg er virkelig glad for at kende en som ham. Det ser jeg som noget meget, meget stort. Det er også derfor, at der er et billede med ham og mig her, for eksempel. Ja. Men tilbage til poesien og verdenen her. I den her video vil jeg gerne oplæse to digte, som er sådan relativt nye. Det ene digt er fra 24. januar, og digt nummer to er fra den 21. februar. Siden min seneste video her på YouTube, så er verden blevet endnu mere hård og brutal og kynisk. Og det er jo både man kan sige, i nærområdet, men også med den nye situation med Ukraine og Rusland. Og så sker der selvfølgelig også en masse andre ting og sager i den store verden og også i den nærmeste verden. Og det er jo meget, meget sørgeligt, at der er sådan en udvikling, som der er. Men heldigvis sker der også gode ting. Og man sagde jo engang i 90'erne og nok også i 80'erne, at det var fantastisk det med rapmusikken. Og hiphop, at det kunne få folk til at stoppe med at slås, og så i stedet for tage en rap-battle eller den slags. Personligt så synes jeg egentlig, at meget hiphoppen er brutal og voldelig. Og tit, hvis man ser den slags musikvideo, så handler det om at have en masse damer, en masse stoffer og store biler og den slags, og så prale sin rigdom, og så begå noget kriminalitet og den slags. Det er ikke gode ting. Så jeg vil hellere sige, at poesien, det er netop det, der kan være med til at man klarer de depressioner og de ærgelser, der nu er. Der er også noget åndeligt i det, kan man sige, at gå til poesien og den slags. Du forholder dig anderledes til problemerne. Og så samtidig så kommer du også ud med et eller andet, når du selv skriver. Og det var nok det, som man nok havde regnet med hiphop-musikken, at det fik folk til at skrive og ikke til at begå kriminalitet og andre rusomheder. Så poesien, den hjælper selvfølgelig også mig, og den hjælper også mange andre. Men vi lever i en tid, hvor der nok ikke er særlig mange, der er interesseret for poesi, men hellere vil have en masse dårligdom, fordi det er der prestige i at have en masse stoffer, ikke? Og en masse damer og flugt fra politiet og hvad det ellers er. Man kunne sige, at det er jo bare en subkultur, men det kommer jo frem i populærkulturen. Og når det kommer frem i populærkulturen, så bliver det lige pludselig lidt, eller det bliver ikke lidt, det bliver meget eksplosivt. Fordi så når det nærmest ud og bliver det ideal for, ja, enhver mand, desværre. Og jeg oplever det selv tit, desværre. Hvis jeg for eksempel går en tur igennem byen, så er der altid nogle hårde gutter, der skal hen og provokere en.
eller begynder at kigge efter en, eller sige et eller andet grimt, fordi man ser ud, som man gør, eller jeg ser ud, som jeg gør. Men ja, man skal passe på, det er en brutal verden. Lige inden jeg læser mine to digte, så vil jeg lige fortælle noget, som jeg har opdaget selv. Det er, at der er udkommet, jeg tror kun, det er to digtsamlinger indtil videre, af Michael Strucke, men på engelsk. Det står, at det er oversat af en Paul Russell Garrett, og det er Speed of Life, altså livets hastighed, af Michael Strucke. Og jeg kan endda oplyse, at den er også støttet af statens kunstfond, altså den her blandt så kaldt Danish Art Foundation. Og den er fra 2021. Så mener jeg også, det er Verdenssynden, som også er blevet oversat til engelsk og udgivet. Og den venter sig på at modtage. På bagsiden er der også lige en kort præsentation af Michael Strucke, for der er nok ikke så mange i England og i de andre engelsktalende lande, der kender ham. Og jeg kan faktisk se her, at det er en serie, der hedder Nordisk Books, hvor det er også blandt andet Tom Christensen og så videre, der blev oversat fra dansk til engelsk. Nu har der jo været snak om noget tid, at Rusland vil invadere Ukraine og er på krigsstien. Og det er jo også mange andre lande, der er, og ja, krig, det giver jo også mere krig typisk, fordi så vil man forsvare sig. Men det er altså stadigvæk en ret ny situation, så det er lidt interessant på en eller anden måde, at det er ligesom de her digte, de kan også forstås i en sammenhæng med den nye krigssituation. Men de er så skrevet fra delvis 21. februar og over 24. januar 2022. Jeg tror, jeg vil starte med at læse det seneste digt fra den 21. februar 2022. Digtet hedder Teoretisk virkelighed. Besøger virkeligheden igen og ser, det stadig ikke er en drøm. Jeg drømmer stadig ønsketænkning, og det er stadig ikke virkelighed. Vågner stadig i frontale sammenstød. Virkeligheden er stadig et mareridt med utallige klimakser. Jeg håber, det endelige klimaks er nær. Så slutter mareridtet, og den virkelige drøm begynder. Og så digtet her fra den 24. januar 2022. Digtet hedder Deres våben vil ikke virke. Modstand skal knuse, men styrker os og forstærker vores overbevisning mere end før. Med trusler vil de forsøge at sprede os, men truslerne vil forene os mere end før. Prøv bare at sætte os i fængsel. Spark os ind i små celler, og vi vil blive de allersmukkeste frigjorte duer mere end nogensinde før. Deres våben vil ikke virke. Ja, tak fordi du så den her video, og jeg håber, at du har det godt og er glad og læser og skriver nogle gode ting. Og at du passer godt på, fordi det er en farlig tid og en farlig verden. Men når man passer godt på, og hvis man holder sammen også, og holder sig til gode ting, så går det. Og ellers så kan man jo trøste sig med, at hvis det går dårligt, altså, så er der også noget større end bare det her. Og med det så takker jeg endnu en gang, fordi du så den her video, og ønsker virkelig dig det allerbedste. Og
Jeg håber, vi snart ses til noget mere poesi og en bedre verden. Og ja, nogle skønne ting. Endnu en gang, så takker jeg mange gange, fordi du så med. Håber snart, vi ses igen. Så det var den her video her på YouTube på kanalen Kjeldnes Digte. Ha' det godt. Hej.